Jeg har glædet mig rigtig meget til at skulle være sammen med jer her de her to dage og skulle gennemgå de to næste menighedsbreve i Johannes åbenbaring. Og så er der alligevel nogle gange, man får en opgave, hvor man tænker, det synes jeg da bare en tilfældighed, eller hvad? For jeg så godt, at det var to dygtige og skarpe teologer først på ugen. Men så her fredag, hvor vi skulle snakke om det brev, som Sprint allerede har fortalt os, det er helt uden ros. Så skulle der ikke en teolog på. Den vil de åbenbart ikke røre ved. Den måtte jeg så tage. Og så kommer jeg op her i teltets formiddag, og så kigger jeg på udsmykningen. Og så tænker jeg, tak, det er så mig, der skal stå her bag flammerne. Så der er legnet op til dagens bibeltime. Men det er et voldsomt brev, og det er et brev, som har mange udfordringer, vi skal se på i dag. Det vil være sådan både i dag og i morgen, at vi starter bibeltimerne med, at I får lidt tid til os lige at tune ind på den tekst, vi skal være sammen om den her morgen. Og det tror jeg, man kan gøre på forskellige måder, og det vil der faktisk også være mulighed for. Jeg vil starte med at læse teksten op, og bagefter så bliver der tid til enten bare at sidde måske og læse teksten med, hvis man lige har sin mobil med og kan læse den der, eller Bibelen med. Jeg har også nogle spørgsmål med, man lige kan snakke med sidemanden. Man kan lige sidde og snakke om dem eller noget andet, men så lige tænke, da man hørte teksten, eller måske da man lige læste den igen. Og så vil der også lige blive spillet noget musik, så man kan også bare lige sidde og lige lande her fredag morgen, og lige lytte til det, og på den måde indstille os på, at nu skal vi høre, hvad er det egentlig, Gud har at sige til os den her ganske almindelige fredag formiddag. Og så vil det blive både i dag og i morgen, at vi gør det på den her måde. Så vi vil starte med at læse teksten sammen. Den skulle gerne komme op på slide også. Det står i Johannes åbenbaring, kapitel 3. Der står sådan her. Til menigheden i Laodikea. Og skriv til englen for menigheden i Laodikea. Dette siger Amen, det troværdige og sandru vidne. Guds skabningsophav. Jeg kender dine gerninger, du er hverken kold eller varm. Gid du var enten kold eller varm. Men nu da du er lunken og hverken varm eller kold, vil jeg udspy dig af min mund. Siden du siger, jeg er rig, jeg har samlet til huse og mangler intet, og du ikke ved, at hvis nogen er elendig og ynkelig og fattig og blind og nøgen, er det dig. Så råder jeg dig til hos mig at købe guld og lutret i ild, for at du kan blive rig, og hvide klæder at iføre dig for, at din nøgenheds skam ikke skal ses, og salve til at salve dine øjne med, for at du kan se. Alle dem, jeg elsker, revser og tugter jer. Vær nidkær og omvend dig. Se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham og han med mig. Den, der sejrer, vil jeg give sæde hos mig på min trone, ligesom jeg har sejret og har taget sæde hos min far på hans trone. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Og nu bliver der altså lige små 7 minutter til enten lige at sidde og læse teksten selv, til lige at snakke om de spørgsmål, der kommer til at stå heroppe, eller også bare lige til at sidde og lige lande, inden vi skal prøve at se mere på, hvad den her tekst siger. Så værsgo og gå i gang med det. I'm not afraid to
så sej er dig, Gud, tager form. Dit ord er sten, der bliver lagt i mit livs fundament. Og du viser mig, hvem du er. Åbenbare mere og mere. Og du viser mig, hvem du er. Åbenbare mere og mere. Som en mor, der falder sammen, og kun sejlerne består. Når støvet endelig lægger sig, så ser jeg dig. Som en mor, der falder sammen, og kun sejlerne består. Når støvet endelig lægger sig, så ser jeg dig. Som en mor, der falder sammen, og kun sejlerne består. Når støvet endelig lægger sig, så ser jeg dig. Som en mor, der falder sammen, og kun sejlerne består. Når støvet endelig lægger sig, så ser jeg dig. Så glemter dig. Så ser jeg dig. Så glemter dig. Så ser jeg dig, så glemter dig. Så glemter dig.
fornemme, I ikke lige så hurtigt til at gribe taletiden, som mine elever i 5. og 6. klasse er til hverdag. Det er sådan, summer lidt mere frem. Men det er godt. Jeg håber, at I også lige har haft mulighed for at kunne lande ind i den her tekst den her morgen. Det her brev til menigheden i Laodikea, det fik mig til at tænke på en fortælling, jeg har hørt mange gange som barn. Eventyret om kejserens nye klæder. Den her kejser, som lader sig snyde af nogen, der får overvist ham om, at de vil sy det dejligste tøj til ham. Men egentlig så laver de slet ikke noget, men tager bare hans penge. Men hver gang der er nogen, der ligesom ikke kan se det her tøj, så siger de bare, at hvis man ikke kan se det, så er det fordi man er dum. Og der er jo ingen, der ønsker at være dumme, så de får overbevist alle folkene og kejseren selv om, at de har syet det dejligste tøj til den her kejser. Og kejseren bevæger sig ud i byen til sidst for at vise sig frem for folket. Og der er jo ingen, der kan se det tøj, der ikke er der. Men der er heller ikke nogen, der ligesom tør sige noget, før den her lille dreng udbryder ude på vejen. Men han har jo ikke noget tøj på. Bum. Afsløringen er total. Kejseren er fuldstændig blottet, for han har ikke noget tøj på. Den lille dreng kommer med afsløringen. Grunden til, at jeg kommer til at tænke på det her eventyr, det er, at det her brev, vi skal se på i dag, det handler rigtig meget om afsløring. Det handler om Jesus, der afslører en menighed. Og det er ikke rart at blive afsløret. Det kan faktisk være yderst ubehageligt at blive afsløret. Men det, Jesus også siger til menigheden, det er, at han afslører dem, fordi han ønsker at give dem noget andet, end det, de har. Fordi der er noget bedre. Afsløringen kommer i håbet om, at de vil tage imod det bedre. Og det fik mig til at tænke på min søn Adam på 5 år. Adam hader splinter. Hader at få splinter i fødderne. Ikke så meget, fordi det gør ondt at få dem i, men fordi at det går ondt at få dem ud. Han hader det, og han bliver helt panisk, når han opdager, at han har en splint, og vil nærmest ikke indrømme, at det er en splint, fordi han hader pincetten, og han hader, at vi skal sidde måske lige med en nål og få den her splint ud. Men vi gør det jo, fordi vi ved, det er bedre at få den ud. Vi ved, at han skal igennem det her smertefulde, for at den kan komme ud, fordi det kan faktisk være farligt at have den der. Men det kan udvikle sig til sådan et helt scenarie af skrig og skrål og spræl, for han vil bare ikke have den her splint ud. Men vi gør det jo, fordi vi tror på, at gennem det her, der er der noget godt at hente for ham. I min faderlige fejlbarlighed har jeg så en af gangene kommet til at sidde og rode rundt i en fodvorte, og det tror jeg ikke, der kom så meget godt ud af. Men altså, intentionen var der. Altså, når Gud han gør det her, så laver han ikke de fejl. Når Jesus han afslører en menighed, så laver han ikke de fejl. Men han afslører menigheden, fordi han ønsker at vise dem det bedre, han har til dem. Og det ønsker han også til Laodikea-menigheden. Og ligesom i de andre breve, så starter vi med at få præsenteret afsenderen af det her brev. Afsenderen af brevet. Der står, dette siger Amen, det troværdige er sandro vidne, Guds skabnings ophav. Og det er faktisk ikke helt uvæsentligt, at vi lige stopper op der, for Jesus har forskellige navne til de forskellige menigheder. Der er mange navne, vi kan sætte på Jesus. Og til den her menighed får han Guds skabnings ophav. I andre oversættelser kunne man sige Guds skaberværks ophav. Og det er faktisk vigtigt at have det i baghovedet igennem det her brev, at Jesus han er skaberværkets ophav. Fordi det har den her menighed brug for at høre. For de er optaget af materialismen. De er optaget af det, de har. Og nogen, der står der, har brug for at høre, at Jesus er skaberværkets ophav. Han er den, der står bag det hele. Der er ikke noget, der hedder mine penge. Dybest set. For Jesus står bag det hele. Han er skaberværkets ophav. Og derfor har jeg heller ikke en forberedelse, kunne det være med at tænke, at Laodikea-menigheden har her et ret direkte link til os i dag. I deres overflod, i deres rigdom. For lige meget, hvordan vi vender og drejer det, lige meget om du er på SU,
eller har en høj eller en lav løn, eller kontanthjælp, eller hvor du er, så er vi en del af et samfund, der har overflod på så mange måder. Og det kan se forskelligt ud fra livssituation til livssituation, men overfloden er der. Og derfor er vi en del af et samfund, en del af en tid, der har så meget brug for at huske, at Jesus, han er skaberværkets ophav. Han er den, der står bag. Han er den, der giver os det. Det er hans velsignelser ind i vores liv. Det havde Laodikea-menigheden brug for at blive mindet om, at det var ham, der talte til dem. Og det er også ham, der taler til os i dag. Og så fortsætter Jesus, jeg kender dine gerninger. Du er hverken kold eller varm. Gid du var enten kold eller varm. Men nu da du er lunken, og hverken varm eller kold, vil jeg udspy dig af min mund. Ja, Niels han var ved at køre en god læsning af den her. Jeg vil gerne trække den lidt i en anden retning. Men der er jo noget her, som det her brev er kendt for. Jeg har tit hørt det her med at være varm og kold og lunken, og henvisningen til Laodikea-menigheden. Først skal vi lige stoppe op ved, det er virkelig store ting, der er i gang i det her billede. For Jesus slutter med at sige, at fordi de er lunkne, vil han udspy dem af sin mund. Det er jo et helt vildt voldsomt udsagn, det her billede slutter med. Jesus siger, at det er bedre at være kold eller varm end lunken. Hvad skal det betyde? Er det egentlig bedre at være sådan kold, ligeglad, hardcore ateist, end at være sådan en, jeg ved ikke helt på vej, jeg sidder i hvert fald på Hjallerup Bibelcamping, jeg ved ikke helt, hvor jeg er. Er det det, Jesus vil sige? Er det den varme, kolde lunken? Det er ret overbevist om, det ikke er. Fordi Jesus taler til en menighed på et bestemt tidspunkt. Og Laodikea, det var jo en by. Og den by havde faktisk en ret sådan konkret virkelighed, når det kom til vand. De havde nemlig ikke nogen kildevæld. Der lå nogle byer tæt på, der havde henholdsvis koldt og varmt vand. Ikke så langt fra Laodikea ligger Kolosse. Og der er der faktisk en kold kilde, der springer ud, som gav koldt vand til byen, som de kunne bruge. I en anden retning lå Hierapolis, en anden by, og de havde varme kilder, som jo også kunne bruges, som også havde en livgivende effekt. Og så var der Laodikea. Det havde de ikke. Til gengæld kendte Laodikea til det lunkne vand, for de transporterede vand i lange, lange slugter hen til deres by. Og når det er varmt, jamen så blev vandet jo varmt undervejs, så det blev i hvert fald lunken. Og de kendte til det lunkne vands manglende brugsmuligheder simpelthen. I modsætning til det kolde og det varme vand. Så de kender det lunkne vand og dets begrænsning. Og nu siger Jesus til dem, sådan har jeg det med jer. Sådan har jeg det med jer. I er lunken vand. Og derfor vil jeg udspy jer af min mund. I er i en problematisk tilstand, Laodikea. Jeres relation til mig er yderst problematisk. Og jeg må udspy jer af min mund. Det er alvorlige konsekvenser. Og hvis vi bare hører det her og stopper der, så kan vi nærmest ikke være i det. Hvem er den Jesus, som vi kender? Den Jesus, som mødte mennesker så meget med noget, at han kan sige til en hel menighed, I er lunkne, som det lunkne vand, I kender, og jeg vil udspy jer af min mund. Vi skal simpelthen lytte godt efter, hvorfor siger Jesus det her? For det er da ubehageligt. Hvorfor er menigheden lunken? Jesus forklarer det til dem. Han fortsætter med at sige, siden du siger, jeg er rig, jeg har samlet til huse og mangler intet, og du ikke ved, at hvis nogen er elendig og ynkelig og fattig og blind og nøgen, er det dig. Hvorfor er menigheden lunken? Fordi de tror, at de har det hele. Men når Jesus ser dem, så har de intet. De mangler klarsyn. De mangler at kunne se virkeligheden, som den egentlig er. Og det er det, Jesus ønsker at hjælpe dem med. Hvordan kan Jesus sige, at de tror, de er rige, men egentlig er fattige
og nøgne og alt muligt. Fordi hvis man er rig, så kan man jo kigge på bankkontoen. Eller man kan kigge i sine guldreserver, eller hvad man nu har. Aktierne. Man kan se, om jeg er rig. Rigdom kan jo måles. Hvordan kan Jesus sige det her, at de tror, de er rige, men det er de slet ikke? Fordi at den rigdom, Jesus kigger efter, er jo ikke den materielle rigdom. Men det er ikke tilfældigt, at Jesus bruger lige netop de her billeder, at de er fattige, blinde og nøgne. For Laodikea på det her tidspunkt er en rig by. Den er fyldt med bankvirksomhed, en finansiel metropol. De har masser af guld, så hvis der var noget, den her by var, så var det, den var rig. Den var virkelig rig. Og det har menigheden garanteret også været. En anden ting, der galt for Laodikea, det var, at der var tøjvirksomhed. De lavede noget uld, som blev brugt til nogle meget populære kjortler, nogle meget populære stykker tøj på det her tidspunkt. Og det tjente de gode penge på. Så hvis der var noget, man ikke var i Laodikea, så var det nøgen, for man havde styr på det. Man tjente penge på tøjvirksomheden. Og en tredje ting, byen var kendt for, det var en lægeskole, der producerede en øjensalve, som var kendt i et stort område dernede, at have særlig gode virkninger. Så hvis der var noget, man ikke var i Laodikea, så var det, man var blind. Det er helt grotesk, den anklage, Jesus han kommer med. Hvis der er noget, den her menighed ikke er, så er det fattig. Hvis der er noget, den ikke er, så er den nøgen. Hvis der er noget, den ikke er, så er den blind. Men det er lige netop det, Jesus siger, at de er. Og for mig viser det her, at Jesu afsløring, det er ikke bare sådan en generel overordnet afsløring. Brevene er skrevet til konkrete menigheder. Sprint har også nævnt det tidligere på ugen. Jesus kender sine menigheder. Og det viser han også her. Han kender Laodikea. Og han ved, at når han skal tale til dem, så skal han tale om de her ting, for det er lige netop der, skoen trykker. Jesus afslører altså den her menighed der, hvor de tror, de har allermest styr på det. Der, hvor de egentlig synes, det kører allerbedst. Der, hvor de overhovedet ikke trænger til noget, siger Jesus, det er lige netop der, I trænger allermest. Og det viser, at der er forskel på det, vi mennesker ser, og det, som Jesus ser. Jesus afslører dem. Hvad afslører han dem egentlig som? Hvad er det egentlig, han afslører dem som? Han afslører dem som mennesker, der ikke er afhængige af ham. Mennesker, som vil klare sig med deres eget guld, med deres eget rigdom, og ikke har brug for ham. Og det er et kæmpe problem for dem. Og det er en afsløring, som går igen og igen i Bibelen. Afsløring, mennesker, der bliver afsløret af Jesus på forskellige måder. Vi møder i Bibelen en rig ung mand, der kommer til Jesus og tror, han har styr på det. Og Jesus afslører ham og siger, der er noget, du må give slip på. Der er noget, du må give slip på. Vi møder også nogle farisæer, som tror, de har noget at vise frem til Jesus. Og Jesus afslører dem og siger, I er kalkede grave. I er kalkede grave. Det ser flot ud, men der er ingenting at komme efter. Den her afsløring er overalt i Bibelen. Men det er jo ikke kun på Bibelens tid, at der er sket afsløringer. Jeg har lige taget et billede med, jeg ved ikke, om I kan se det. Det er en fotovogn. Det er træls. Altså, når den glitser. For så bliver jeg afsløret i det, jeg ikke lige havde tænkt på ved et uheld, eller hvad nu. Jeg kørte for stærkt. Vi har også i dag, kan vi også opleve at blive afsløret, også af Jesus. Hvis Jesus han talte til os i dag, hvad for en afsløring vil han så komme med, måske over for vores menigheder, over vores liv? Det kan se meget forskelligt ud fra menighed til menighed og fra menneske til menneske. Men fælles for os alle sammen er, at vi har brug for det her klarsyn.
Vi har brug for den her afsløring. Vi har brug for, at Jesus får lov til at tale sine afslørende ord til ham, til os, ligesom han gjorde til en rig ung mand, til farisæerne, til Laodikea, og får lov til at vise os, hvordan det ser ud fra hans perspektiv. For vi kan ikke altid se det selv. Vi kan så let komme til at leve i en illusion. Og som sagt, så det med rigdom, som Laodikea stod i, det tror jeg, vi er mange, der kan genkende til. Det, at vi kommer til at lægge al vores tillid og tro og satse alt og være afhængig af de penge, afhængig af vores opsparing, afhængig af de forsikringer, vi kan tegne for at sikre os, afhængig, jamen vi hylder jo selvstændigheden, det at kunne gøre det, man vil, så jeg ikke er afhængig af andre. Og penge er en god vej til det. Problemet er bare, at hvis jeg ikke er afhængig af andre, så er jeg heller ikke afhængig af Jesus. Så det kan være i pengene, i rigdom, vi møder det her. Men jeg tror også, det kan være mange andre steder, at vi møder det med at leve i en illusion, hvor vi ikke er afhængige af Jesus, men bliver afhængige af noget andet. Det kan være i det at søge opmærksomhed og anerkendelse. I det, at andre folk skal kunne lide mig. Det er det, der driver mig. Det er det, jeg hele tiden vil. Jeg vil have, at andre ser mig, at jeg ser godt ud, at jeg er noget, at jeg gør noget spændende, at jeg lever det liv, som er interessant, at jeg får anerkendelsen, jeg får opmærksomheden. Og det er det, jeg bliver afhængig af. Det er det, der giver mit liv mening. Jeg lader ikke Jesus komme og give mig den opmærksomhed, den anerkendelse, den kærlighed, som kun han kan give. Eller det kan være succesen, lykken. Jeg tror, vi kan i et land som Danmark blive fuldstændig afhængige af at blive lykkelige og succesfulde. For vi har alle muligheder. Så vi kæmper bare derudad, og vi vil bare have lykken. Vi vil have succesen. Vi ved, det er muligt. Vi glemmer bare, at dybest set er der kun én, der kan gøre os lykkelige. Dybest set er der kun én, der kan give os det. Og så kunne vi blive ved med at liste ting op, hvor jeg tror, vi kan have brug for at blive afsløret. At Jesus han afslører os, giver os klarsyn og siger, kan du ikke se, at det der, det tager over. Det er det, du er afhængig af. Og du glemmer mig. På det her tidspunkt i brevet, der tror jeg, at menigheden har været fuldstændig nok outet. Det vil jeg have været. Og sådan kan jeg også have det, når jeg læser det. Og sådan kan jeg også have det, når jeg siger det her. Det er så hårdt, al den her tale om afsløring, al den her tale om det uperfekte. Og derfor er jeg så glad for, at det her brev, ligesom resten af Bibelen, ikke efterlader mig der. For Jesus han fortsætter til menigheden. Når Gud afslører, når Jesus afslører, så er det altid med tilbuddet om noget andet. Han har noget andet at give os. Der kommer en invitation. For de hørte, hvad Jesus han siger til menigheden. Lige efter han har sagt til dem, når jeg ser jer, så ser jeg nogle fattige, nøgne, blinde mennesker. Bum, værsgo. Hvad siger han så? Kom derfor til mig. Og hvad kan han give dem? Han kan give dem guld. Ikke det der kroner og øre guld, de kan få i banken nede i byen i Laodikea. Det virkelige guld. Den skat, der rækker ind til evig fællesskab med Gud. Og han siger videre, jeg ser i jeres øjne, kom derfor til mig, jeg kan give jer klæder, der holder hele vejen. Bibelen bruger billedet tit med, at klæderne, der kan få os ind til festen, klæderne, der kan gøre, at vi kan få fællesskab med Gud, det, Jesus står lige der og siger til menigheden Laodikea, drop den tøjvirksomhed, lad være med at satse det hele på det, kom og få de klæder, jeg kan give jer. Og til sidst så siger han, jeg ser i jer blinde, kom og få øjensalven af mig. Den rigtige. Ikke den der nede fra lægeskolen, som er fin i menneskelig optik. Jeg kan give jer klarsyn. Jeg kan give jer, så I kan se, hvem jeg er, og hvem I er. For vi kan kun holde til at se, hvem vi selv er, hvis vi også ser, hvem Jesus er. Og det viser han menigheden lige her. Jeg har noget, der er langt bedre. Og det har han altså.
til den fattige, den nøgne og den blinde. Lige meget hvor du er, lige meget hvad det er, der fylder dit liv, lige meget om du lige nu står og virkelig føler dig nøgen over for Gud, så prøv at høre, hvad Jesus siger til den, han ser som nøgen og blind. Han siger, kom til mig. Jeg har det, du har brug for. Lad være med at søge det andre steder. Kom her til mig. Og så fortsætter Jesus med at sige, alle dem, jeg elsker, revser og tugter, jeg vil være nidkær og omvende dig. Se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig og åbner døren. Vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham og han med mig? Jesus står ved døren og banker. I andre oversættelser, der er det sådan lidt mere voldsomt. Jeg forestiller mig sådan et høfligt. Men i andre oversættelser, der er det sådan mere en bullrun. Altså Jesus, der bare hamrer på den der dør. For han vil ind og have fællesskab med sin menighed, med sit elskede skaberværk. Han vil ind og have fællesskab med dem. Han står derude og banker på. Han ønsker at komme ind. Ind i den menighed, som han er røget ud af. Han er ikke i centrum mere i Laodikea. Han ønsker at komme ind der og være en del af deres virkelighed. Og det er så vigtigt, at vi hører det. At når Jesus afslører os, så er det ikke for at skamme os ud. Så er det ikke for at udstøde os og udstille os og sige, hvad er det for en forfærdelig skabning, jeg har lavet? Når jeg ser på dig, er du bare nøgen, blind og fattig. Men så er det for at fortælle os, at lige netop dig, der er sådan, ønsker jeg fællesskab med. Jeg står og banker, jeg står og hamrer for at komme ind til dig. Jeg vil ind og være en del af dit liv. Jeg vil ind og være midtpunkt i din menighed. Det er så vigtigt, at vi hører det her i det her brev med afsløring. Det er virkelig evangeliets storhed. Det er det, at Jesus han står der midt i afsløringen. Midt i det, der gør allermest ondt. Og så banker han på, fordi han ønsker fællesskab. Han ønsker at sidde der sammen med os og være centrum i vores liv og i vores menighed. Jeg er blevet så glad for den sang af Skywalk, der hedder Noget. På mange måder er den lyrisk meget simpelt, og nogen vil måske også mene, det bliver lidt flat, og de gamle salmer kan noget mere, og det kan de også. På nogle måder. Og så er der noget, den her sang kan, som jeg bare er blevet så glad for. Det er den sætning, man gentager igen og igen. Jeg ved, din nåde er nok for mig. Ja, der er ikke stor lyrik i det. Nej. Men der er en stor sandhed i det, som jeg har brug for at høre igen og igen. For det er jo det, der er virkeligheden. Når jeg står der afsløret fuldstændig og ser, at det er rigtigt, Jesus. Det er fuldstændig rigtigt, når du viser mig, at jeg er blevet afhængig af noget andet. Så kan jeg bare få lov til at høre, måske de andre i menigheden synge det for mig. Måske selv synge det. At jeg ved, at din nåde, din kærlighed, din invitation til fællesskab er nok for mig. Og det der lille ord nok, det lyder jo af ingenting. Er nok. Det bliver nok godt vejr i morgen. Ja. Det er jo sådan på sådan en flad måde. Men her der er det jo på den der totale måde. Nåden er nok. Punktum. Færdig. Drop alt det andet. Drop al rigdommen. Drop alt det, du fylder dig med. Nåden er nok. Det er det, Jesus også siger til den her menighed. Jeg står derude og banker. Jeg har det hele. Jeg har guld. Jeg har klæder. Jeg har øjensalve. Det er nok. Det er færdigt. Det er det hele. Det lyder altså lidt, men det er netop det hele. Og så kan man godt tænke, hvad holder menigheden tilbage? Hvad holder dig og mig tilbage? Det lyder jo så let, det her. Nå, jeg skal bare lige droppe det her og sige ja til Jesus. Men jeg tror også, vi vil opleve, at det er ikke altid så let. Der har sikkert også været nogen i Laodikea, som havde svært ved at give slip på det guld. Og hvad det ellers er, Jesus afslører dem med. Og sådan tror jeg også, vi kan have svært ved at give slip. Men det ændrer ikke på, at når Jesus afslører, så er det fordi, der er brug for, at der er noget, vi skal give slip på.
så er det fordi, der er brug for, at der er noget, vi skal give slip på. Så kan vi ikke bare lade stå til. Fordi Jesus, han ved, at vi mennesker har brug for ham. Og han ønsker bare ikke at se os lade noget andet gå i stedet for ham. Vi må være afhængige af ham helt ind hver eneste dag. Der er ikke noget, der må få den plads. Og den her afhængighed af Jesus, som jo er menigheden i Laodikeas problem, den har jeg tygget rigtig meget på i min forberedelse, fordi hvad i verden vil det egentlig sige at være afhængig af Jesus? Hvad er modsætningen? Hvordan kunne man være undgået at ende der, hvor Laodikea gjorde? For man må jo gerne være rig. Man må jo gerne lave noget flot tøj. Man må da gerne lave en god øjensalve. Det er jo ikke det, der er problemet. Hvordan undgår vi så at ende der, hvor Jesus afslører os i, at det har taget overhånd? Hvordan lever vi i et liv, hvor vi er afhængige af Jesus? Fordi jeg må bare erkende, at i min hverdag er afhængighed noget af det, jeg prøver at undgå allermest. Jeg elsker at være uafhængig. Jeg elsker at tjene mine egne penge. Jeg elsker at købe mit eget hus. Og så videre kunne vi fortsætte. Jeg elsker det, fordi uafhængigheden tiltaler mig som menneske. Noget dybt i mig kan godt lide at være uafhængig. Men jeg tror virkelig, at vi har brug for at stoppe op her og sige, hvordan lever vi et liv i afhængighed af Jesus? Vores naboer, vores børn, vores venner, vores kollegaer, vores studiekammerater, møder de mennesker, der er afhængige af Jesus? Det var der en, der udfordrede mig på. Og sagde, ser dine børn, at du er afhængig af Jesus? Vi beder da bordbøn. Der er stor afhængighed, efter jeg har været nede og handle og betalt på beløbet. Eller altså, hvordan kan jeg leve i den her afhængighed? Hvordan kan jeg give det videre? Leve et liv, hvor folk ser, at han er afhængig af Jesus. Og jeg ikke bare lever i den her uafhængighed. Hvordan sørger vi for at have det her klarsyn? Der er et menneske i Gamle Testamentet, som jeg vender tilbage til, når det kommer til det med at være afhængig af Jesus. Og han hedder Josafat. Han er ikke så kendt. Vi møder ham i 2. Krønikebog. Og han står i en ret ekstrem situation, da han siger det, vi lige skal høre nu her. Men for mig er det bare blevet min bøn, virkelig der, jeg ønsker at leve. Det er det, jeg ønsker egentlig at bygge mit liv og min hverdag på, min relation til Jesus i den her afhængighed. Josafat, han står i en kæmpe krise sammen med folket, og de er presset, og fjenderne er over det hele. Og han gør det eneste rigtige, og det som vi ser personer igennem hele bibelske fortælling gøre, han vender sig til Gud og taler med ham. Beder til ham, råber til ham. Og Josafat, han beder til Gud, henvender sig til ham, og så kommer der et klimaks i den her bøn, hvor Josafat, han siger i al sin menneskelige ærlighed, vi ved ikke, hvad vi skal gøre, men vores øjne er rettet mod dig. Det er afhængighed. At indse, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, men Jesus, jeg kigger på dig. Jeg kigger på dig. Og det er måske ikke så tit, vi står i de der total afmagtssituationer, hvor vi rigtig får lov til at stå der og tænke, jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre, så nu kigger jeg på dig, Jesus. Men prøv at huske det med navnet, Jesu navn, skaberværkets ophav. Det er Jesus, der har givet os alt det, vi har. Alt det gode menigheden i Laodikea havde, var Jesu og Guds velsignelse over dem. Så også der var de jo afhængige af Gud. Så det er rigtigt nok, at jeg selv kan gå ned i Føtex på beløbet og betale min mad, men jeg må vise, jeg må leve i afhængighed af Gud, at jeg siger ham tak, fordi han har gjort det muligt for mig. Jeg så lever i taknemmelighed over Guds velsignelse. Det er også en afhængighed. Det er også en måde at udtrykke min afhængighed. Det er, at jeg lever i et taknemmeligt liv. Fordi det gør jeg, når jeg bliver ved med at kigge på Jesus, så bliver jeg ved med at minde om, Jesus, tak for det. Tak fordi, at det er muligt. Eller, tak for den velsignelse, du har lagt der. Afhængighed er ikke kun noget, der kan komme til udtryk i den totale afmagt, sådan menneskeligt set. Det er også noget, der kan komme til udtryk midt i det, der ser ud til at køre. At jeg ved,
at hvis ikke Jesus han gav mig det, så havde jeg det ikke. Derfor kigger jeg, derfor retter jeg mine øjne mod Jesus, som har det, jeg har brug for. Og derfor må jeg lade være med at bygge mit liv på alt det andet, som kan forsvinde, som ikke kan give mig det, jeg har allermest brug for. Jeg vil gerne slutte af med en bøn, som jeg er ekstremt glad for, også i Gamle Testamentet. Det er David, der er i Salmernes bog, i salme 139, som til gengæld er lyrik af høj klasse. Tag og læs den på et tidspunkt. Det er smukt. Og der slutter han af med en bøn, som jeg synes indkapsler meget godt noget af det, som Laodikea-menigheden har været udfordret af, og som kan blive et modsvar til at ende i den situation, som de var i. Det er David, der skriver det. Han skriver, ransag mig Gud og kend mit hjerte. Prøv mig og kend mine tanker. Se efter, om jeg følger afguds vej. Led mig af evigheds vej. For mig er det blevet sådan en fantastisk bøn ind i den her afsløring, ind i det her manglende klarsyn. Hvad gør jeg? For jeg kan godt se, at jeg har nogle steder, hvor der er nogle ting, jeg er rigtig glad for. Og det er dog ikke noget, der er problem i. Hvordan undgår jeg, at jeg bliver afhængig af det, i stedet for Jesus? Hvordan undgår jeg end som Laodikea-menigheden, som Jesus siger, at du er lunken. Jeg ser dig, og du er fattig og nøgen og blind. For jeg, der ønsker jeg ikke at være. Jeg ønsker at tage imod det, Jesus vil give mig. Og samtidig ønsker jeg også at leve i den virkelighed, jeg er sat i. I taknemmelighed. Den her bøn, synes jeg, udtrykker det så godt af David. David, han var virkelig en stor mand og en god mand på mange måder. Og alligevel siger han til Gud, Gud, du må ransage mig. Altså, du må undersøge mig fuldstændig. Du må kende mig og prøve mig. Og så må du se efter, hvilken vej jeg går på. David, han ved godt, at hvis han skal lytte til sig selv, så kommer han nogle gange til at gå en forkert vej. Ligesom Laodikea-menigheden gjorde, ligesom vi kan komme til at gøre. Og så siger han, Jesus, eller så siger han, Gud, nu må du holde øje med mig, og så må du lede mig af den rigtige vej. Og det ligger jo fuldstændig i tråd med temaet for den her uge om at beregne en ny rute. Det her, det er en bøn, som siger til Gud, Gud, er der et sted, hvor jeg skal beregne en ny rute? Er der et sted, hvor jeg har brug for at blive afsløret af dig, så du kan vise mig det bedre, så jeg kan få det af dig i stedet for, så jeg kan blive ledt af evighedsvej. Fordi min egen dømmekraft er mangelfuld. Det er det, der ligger i den her bøn af David, som jeg synes er så fantastisk. Gud, jeg ved det godt. Jeg ved, at min egen dømmekraft er mangelfuld. Jeg beder til dig. Jeg kigger på dig. Jeg ser på dig. Jeg ønsker at leve et liv i afhængighed af dig. Og så til allersidst, så skal vi bare lige læse det, Jesus han slutter med at sige til den her menighed, som han lige har afsløret, som han lige har kaldt fattige nøgne og blinde. Hvad siger han til dem til sidst? Den, der sejrer, vil jeg give sæde hos mig på min trone, ligesom jeg har sejret og har taget sæde hos min far på hans trone. Jesus siger, jeg har sejret, og jeg ønsker, I skal sejre. Jeg har det hele. Kom og få det ved mig. Jeg vil give dig det. Alt hans kan blive mit og dit, kan blive vores, kan blive Laodikea-menigheden. De kan få det hele. Jesus, han udstiller dem ikke for at stille dem frem og gøre grin med dem, men han ønsker at vise dem, at de har brug for ham, fordi han ønsker stadig at give dem det hele. Han ønsker stadig, at de skal fordele i hans sejr. Ligesom Jesus ønsker, at du skal fordele i hans sejr. Lige meget hvor du er. Lige meget hvad du står i. Lige meget hvad han afslører dig i. Så ændrer det ikke på det.
Selv her, når Jesus taler allerhårdest til en menighed, når han overhovedet ikke roser dem, men bare går på, så giver han dem de største løfter, et menneske kan få. Et løfte om, at han vil frelse dem. Han vil sætte dem i forbindelse med Gud igen. Han vil give dem den sejr, han har vundet. Og det siger han også til dag, også i dag. Også der, hvor der ikke er noget rose, der giver han det løfte. Lad os bede sammen. Kære himmelske far, jeg beder dig om, at du vil give os, hvad vi hver især har brug for. Og Helligånd, jeg beder dig om, at du må virke i os. Jeg beder dig om, at du vil, afsløre, men at du også vil pege hen på Jesus, så vi ser ham og ser, at han har alt det, vi har brug for. Amen.